Jamen det synes jeg er helt fantastisk, det må jeg sige. Jeg synes, at det er en fantastisk lejlighed for os alle sammen at være med til at gøre en forskel for de her børn i Afghanistan. Nu er jeg så heldig at se en DVD faktisk, der er nede fra, og for den skole, eller det der cirkusskole, som vi er med til at støtte, og de der enormt glade børn, det var bare helt fantastisk. Så jo, det er jeg meget glad for. Jeg er stolt af, at der bliver lagt så stort arbejde i det. Ja, men vi har været i gang i, tror jeg, et par måneder. Altså faktisk gik det sidste år, de rette henvendelse, den her skole, cirkusskole, rette henvendelse til os, spurgte, om vi ville hjælpe. Og det var så for sent, og så aftalte vi så, at vi ville gøre det i år stedet for. Og så gik, det er jo Kramer, der sådan mest over for det, vores teaterlærer, og han gik sådan en gang for, en måned, tror jeg, halvanden måned siden, sådan at få detaljerne på plads. Det der sådan set er kunsten for os som skole, det er jo at få samlet ind til de her børn i Afghanistan, men det er også gerne, at der skal være noget læring for os som elever. Altså, at det giver mening, altså der er et program for alle, og det, altså her, det har I jo set, der er jo unge, som laver film, og så er der jo nogen, der går og er meget praktiske, så nogen, der er kreative, hvad ved jeg. Der er sådan en hel masse forskellige typer unge med forskellige interesser, og det er jo vigtigt, at de også føler sig set, eller er en del af det, så at de er nede i håndværk, de går jo og laver noget praktisk, og dem, der laver noget teater, de går ud og gør det i lokalområdet til fordel. Så alle sammen jo for børn i Afghanistan. Det synes jeg er fantastisk.